Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne hjemmesko fra Bedroom Athletic. Her er vi fat i en super smart model, lavet i blødt canvas her i den her flotte armegrønne camouflage. Den er lavet som en lille støvle, man lige kan trække op her, ret nem at komme i, og så er den dejlig foret hele vejen ned, så den er sådan en lækker bamse at have på. Bunden herinde i er faktisk ret tyk. Den er lige så tyk som det her. Så man har altså en enormt blød bund at gå i. Og så er det lige sat lidt gummi hernede under, så man står ordentligt fast. Så lækker blød og varm. Den rummer over to størrelser og rummer egentlig rigtig godt i bredden. Har du lyst til at vide mere om hjemmeskoen, så spørg mig eller kig forbi.